Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til episode 3 af min nye serie Kongerne af Premier League. De sidste to episoder har altså fået over 100 likes begge to, hvilket jeg synes er fuldstændig fantastisk, så tusind tak til alle jer, der har liket. Vi skal altså bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Vi havde lige nogle enkelte transferforhandlinger, der var i gang osv., og så skal vi altså også møde Arsenal i Community Shield-finalen. Så som I kan se her, vi starter altså med vores transfertilbud, som vi havde fyret på Laporte for 30,5 millioner plus Kurzuma, som de altså har accepteret. Hvilket faktisk er rimelig spændende, så jeg prøver også lige at se, hvad Laporte vil have, og se, hvad vi kan tilbyde ham. Well, han skal bruge 180.000 i løn, og vi har altså ikke... Vi kan ikke engang give ham 100.000, så mangler vi stadig noget, så det må vi lige hurtigt se på. Jeg kan altså se her, det med Laporte, det kan desværre ikke blive aktuelt lige nu, medmindre vi sælger Fabregas, som Valencia var ude efter, fordi vi har slet ikke penge til noget som helst. Vi har, altså hvis vi sætter den på 50-50, så har vi hverken råd til at give ham løn, eller til at betale for ham overhovedet, så vi venter lige og ser, hvad der sker med vores anden transfer først. Og hvis Fabregas bliver solgt, så køber vi Laporte. Boom. Så kom det altså, vi kan se her. Fabregas er solgt til Valencia CF for 60 millioner, hvilket vi altså har fået 51 millioner i banken. Hvilket er fuldstændig fantastisk. Så nu skal der altså ud og købe spillere igen. Og så kan vi altså også gå ind og forhandle med Laporte her, som vi kan se. Vi prøver lige at smide 180.000 efter ham selvfølgelig. 20% ren på bonus, for det gør ikke nogen forskel, om du sætter det eller ej. Og så 4 års stjernespiller selvfølgelig, som han selv gerne vil have. Og så fyrer vi det afsted. Her har vi altså fået to yderligere transfertilbud. Først her på vores unge spiller Aina, som vi ikke kommer til at bruge, så ham kan vi selvfølgelig bare låne ud til MK Dons, fair nok. Her kan vi se, at Laporte har så accepteret vores kontrakttilbud, så jeg tror altså, vi accepterer ham med det samme. Bum, Laporte, velkommen til klubben. Her kan vi så også se, at Azpilicueta er blevet solgt til Wolfsburg for 32 millioner, hvilket vil sige, at vi får 27 millioner også at handle for. Så nu skal vi altså ud og fat i en ny bak, som kan erstatte Azpilicueta. Godt, så vi har så ude og prøve at søge på en masse spillere her, der kan erstatte Cesar Azpilicueta på venstrebakken. Der vi har så først søgt på Ricardo Rodriguez, der for 39,5 millioner, siger Wolfsburg. Vi kunne bare prøve bare at sige 30 millioner, hvad siger vi til det, bare rent ud. Så har vi fået svar på endnu flere forespørgsler her. Først Marcelo på venstrebakken der igen. Ligesom de andre også, prøver vi selvfølgelig bare at sige 25 millioner. Lad os prøve 25 millioner. Ja, Touré der på CM til at erstatte Fabregas, de siger, at de vil slet ikke sælge ham. Og der prøver vi igen at bare smide 30 minutter efter ham. Det kan være, at vi kan få dem overtalt. Kan være. Og så har vi så også Luis Gustavo her for 37,5 mil. Og der tænker jeg, at vi siger... 25,5. Eller bare 25. Og sidst men ikke mindst, så var der altså en hel masse af jer, der havde foreslået for sjov, og vi skulle prøve at hente Kanse nu, hvor han jo faktisk er kommet til Chelsea i virkeligheden også. Og det kunne være meget sjovt problem, der bare, at jeg spurgte Leicester her, og som vi havde forventet også jo, fordi at I skal jo tænke på, at det her, starten på den sæson, går jo sådan set efter starten på, altså den rigtige sæson sidste år, hvor Kanse jo lige var skiftet til Leicester, så selvfølgelig klart, at han er lige sluttet sig til Leicester, og de gider sig ikke at sælge ham. Dog har Wolfsburg faktisk accepteret vores bud på Ricardo Rodriguez på 30 millioner, men lige med Ricardo Rodriguez her, der tænker jeg, at vi lige prøver at fyre med kontrakttilbud, og så venter vi og ser, hvad der sker til efter det, for det kan jo være, at måske en anden som Marcelo eller sådan noget også vil hertil, og så kan vi tage den til den tid. Men vi prøver lige at fyre et kontrakttilbud i hvert fald afsted, og se, om han overhovedet er med på den i første omgang, Ricardo Rodriguez. Her, Luis Gustavo siger, at Wolfsburg altså også, at de vil have 37,5 millioner for ham. Så det tænker jeg, at vi godt lige kunne prøve at byde. Vi kan prøve med 33 millioner først, og så ser vi, om de vil gå med til den i hvert fald. Så mødes vi sådan på midten. Her med Manchester City, vi skal give 45 millioner for Jaja, så igen, vi prøver selvfølgelig også. Jaja kunne også være en rigtig fin spiller for beholdet, så vi prøver med 40 millioner, så de vil sige til det. Og her kommer Real Madrid tilbage med prisgældet på Marcelo. 36,5 millioner. Det er så en del for en spiller som Marcelo, men vi prøver at sige 33 millioner mødes på halvvejen. Her kan jeg så se, at Ricardo Rodriguez har faktisk accepteret vores kontrakttilbud, hvilket vil sige, at vi kan til hver en tid bare signe ham. Så vi venter lige og ser, hvad der sker med Marcelo, og hvis det ikke bliver til noget, så signer vi Rodriguez. Her har vi også fået et transfertilbud på Diego Costa fra Manchester City. Skulle I være fræk og prøve at lave en byttehandel? Diego Costa for Yaya Touré. Her vender Wolfsburg også tilbage med deres med vores svar på vores transfertilbud på Luis Gustavo. Der er 33 millioner, jeg har accepteret, altså, så vi prøver også lige at fyre en kontrakt afsted til ham, bare lige så vi ser, om han er med på den. Her har vi også fået et transfertilbud på vores unge centerback Jake Clark-Solder. Selvfølgelig, vi kommer ikke til at bruge ham overhovedet, så vi leger ham bare ud. Her vender City altså tilbage med et svar på vores transfertilbud til Yaya Touré, og de går altså med på 40 millioner, så vi prøver at fyre en kontrakt til Yaya Touré her også. Og her ser vi Real Madrid, vores bud på 33 millioner, for 33 millioner på Marcelo der, accepterer de altså, så vi prøver lige at fyre ham en kontrakt og se, hvad han siger til den. Og her har vi også fået et transfertilbud på Loic Remy, 17,5 millioner fra Crystal Palace. Ja, det tror jeg faktisk, vi siger ja til. Yaya Touré er altså også vendt tilbage, og han har accepteret vores kontrakttilbud, som vi kan se. Så nu har vi så både Yaya Touré og Luis Gustavo, der har accepteret
Og den er altså rigtig, rigtig, rigtig svær. Jeg tror så vi går ind og accepterer, at jeg er Touré her. Jeg tror, han vil passe virkelig, virkelig godt på vores hold i en 4-3-3. En 4-3 system her. Så vi accepterer sig med det. Altså her, vi kan se, jeg er Touré. Bum, velkommen til klubben. Og så må vi desværre sige nej tak til Luis Gustavo, selvom man altså accepteret alle vores betingelser. Sidst men ikke mindst har vi også Ricardo Rikas her, der stadig ligger og venter på, at vi kan få ham signet. Problemet er bare rigtigt, at vi har ikke pengene til det, så jeg skal vente og se, om Remy bliver solgt. Og hvis han bliver solgt, så kan vi signe Ricardo Rodriguez. Her er altså også Marcelo accepteret vores kontrakttilbud også. Og igen, ligesom med Ricardo Rodriguez, så kan vi altså ikke acceptere ham, før vi finder ud af, om Pato er solgt. Eller undskyld, om Remy er solgt. Jeg tænker, at vi samtidig lige kunne gå ind og se her på Diego Costa, fordi nu var det jo, at vi kunne have prøvet at lave en byttehandel med ham og jeg i Torre, men det blev jo ikke rigtig sådan noget. Så vi prøver i stedet for at se og bare svare på Citys transferanmodning her, eller transfertilbud her. Vi prøver så at sige 63 millioner for Diego Costa. Her vender jeg sig tilbage i Manchester City. Vi kan se 53 millioner. Vil de altså overveje nu vores modbud fra Diego Costa der, og så ser vi, hvad de siger til det. Vi kan altså se, desværre er Ricardo Rodriguez forsvundet igen. Så vi kan desværre ikke signe ham, men det går nok, fordi jeg havde alligevel tænkt mig at vælge Marcelo over ham. Så hvis Diego Costa når at blive solgt nu her, så kan vi altså signe Marcelo. Her er også et hurtigt transferslut på Bertrand Traoré fra FC Bayern München, og jeg tror så ikke, vi kommer til at bruge Traoré desværre overhovedet, så vi sælger ham bare. Her har vi fået et transferslut på Abraham. Igen, unge spillere. Vi kommer ikke til at bruge dem overhovedet. Lige så godt bare lunt mod. Og så er der altså også kommet en god nyhed her. Loic Remy er blevet solgt til Crystal Palace der for 17,5 millioner. Og jeg ved ikke, om det er nok til, at vi accepterer mig selv endnu. Ja, det er desværre ikke. Vi mangler lige det aller sidste, så vi mangler så stadig at se, hvad der sker med Costa. Og så må vi tage den derefter. Her ser vi altså holdopstillingen, vi skal spille med mod Arsenal. Vi kan se Costa op foran, der måske kan spille sin sidste kamp i Chelsea-trøjen. Hazard og Pedro ude på kanterne. Touré, vores nye signing på midtbanen sammen med Oscar og så Martin som den defensive til at holde alt dernede. Barber, Terry, Naldo og Alves står så nede i forsvaret. Naldo og Alves, vores to nye signings, kommer også ind og spiller deres første kamp for os. Og så har vi altså Begovic på mål. Godt nok, normalt vil jeg selvfølgelig spille med Courtois. Men fordi det er en cup-kamp, så vil jeg altså spille med Begovic. Det kommer jeg også til i FA-kampen. Fansen er klar. Spillerne er klar. Alt er klart. Let's go. Det er et godt indlæg der. Shit, der dækkede vi altså ikke ordentligt op. Hvordan kan han stå så fri i feltet? Det er meget en god. 1-0 til Arsenal. Kort der til Pedro. Pedro ind i banen. Pedro tager hele turen. Pedro med skud der. Ui, tæt på. Har den stadig, Pedro? Ah, kom igen. Så er det, wow. Så er der altså kontraangreb der. Hvor er mit forsvar henne? Hvor er mit forsvar henne? Bliver spillet helt fri der. Fantastisk redning af Begovic. Hold da kæft. 1-0 til Arsenal, vi har en rigtig, rigtig, rigtig skidt halvleg her. Vi har ikke haft et eneste skud på mål, faktisk. Jeg tror, det er tid til, at vi lige laver den anden gang på holdet her. Vi kører så igen med den offensive 4-2-4 her, ja. Så kommer vi til at køre med Benzema og Pato op på kanten her. Vi sætter Willian ud på højre kanten der også. Og så er Touré og Matic til at holde det ned bag det. Matic der ud på kanten til Willian. Kom så, Willian. Hvad kan han der? Ind over igen til... Hvem end det var? Hvem var det? Det var Benzema. Benzema med sin første, med sit første mål i klubben. Gør det altså til 1-1 mod Arsenal i Community Shield-finalen. Det er fantastisk mål. Godt opspil der, og 1-1. Og så er der kontra her. Benzema med bolden. Hvem har vi med? Ikke rigtig nogen ude på kanten. Må vi altså gå ind i midten i stedet for. Benzema har stadig bolden. Videre til Matic. Matic i dybden der til Pato. Come on. Forrest bolden med der, Pato. Øj, kom igen. Kom igen. Så kører Arsenal altså kontra her, vi kan ikke rigtig følge med. Skal han ud og have Begovic der? Godt taget. Godt taget, Begovic. Det er godt vundet, at jeg er Touré højt op på banen der. Hvem har vi der? Matic videre til Benzema. Benzema er helt alene igennem. Så skal der altså også være mål her, Benzema. Ja tak. Gør det til 2-1, Benzema, som vi skifter ind i halvlejen. Vores nye indkøb scorer altså 2 mål for os i Community Shield-finalen her. Nu står den 2-1 til os, og vi er på vej imod vores første trofæ med Chelsea. 2 minutter tillægstid der. Den skal altså bare væk, den bold der, når vi får den. Kan ikke rigtig få den clearet. Så er Giroud ude på kanten der med indlægget, og den rører sig helt ud. Og vi vinder vores første trofæ med Chelsea. 2-1 til os. Ja tak. Benzema, som vi skiftede ind i halvlejen med 2 kasser.
rigtig, rigtig, rigtig vigtig indskiftning, vi fik lavet der. Vi kan altså se holdet fejre vores første trofæ nogensinde, eller ikke nogensinde, men i den her serie her, selvfølgelig. Og det ser bare fantastisk ud, det der jo. Fansen er glade, vi er alle glade, vi vandt et trofæ, det er klasse. Vi kan altså også se turneringens spiller her. Bum, Benzema med de to kasser i sin bykamping, ja. Det er altså virkelig, det tegner sig et virkelig, virkelig, virkelig godt indkøb, det her. Men yes, ud over det, så er der altså rigtig andet at sige, at tusind tak for ligesom alle sammen. Som jeg sagde i starten af videoen, så har vi altså ramt 100 likes, over 100 likes på begge af de to første episoder, jeg uploader den her serie her. Og det er altså virkelig, virkelig, virkelig fantastisk at se, at I alle nyder at se den her serie, fordi jeg nyder virkelig, virkelig også selv at lave den. Det er virkelig, virkelig sjovt at lave. Men igen, jeg håber virkelig også, at I nyder den her episode. Husk som altid, ligesom i de to andre episoder, smid et like, hvis I nød videoen. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Hvis du er ny her til kanalen, så kan du selvfølgelig også altid gå ned og smide et sub. Og endnu en gang, tusind tak for at du så med alle sammen. Og vi ses.